Især for ældre. Det er ældre. Svære ældre mennesker kan være hårdt ramt. Et barn kan miste sin bedstemor. Kræftpatienter og ældre. Vi hører hele tiden, at syge og ældre mennesker er mere udsatte over for coronavirus. Og unge mennesker har lavere risiko for at blive alvorligt ramt. Men hvorfor er det egentlig sådan? For at forstå det, skal vi ind i kroppen. For det er her, vi finder det bedste forsvar mod virus. Fra vi bliver født til vi dør, er vi under angreb. Bakterier, svampe og virus vil trænge ind i vores kroppe. Vores forsvar mod det kalder vi som bekendt immunsystemet. Det består af en lang række celletyper, proteinstoffer og organer, som er designet til at beskytte vores krop. Og det er komplekst. Meget komplekst. Og vi ved endnu ikke helt, hvad coronaviruset gør ved os. Så lad os fokusere på det, vi ved om, hvordan en ung krop kan bekæmpe et nyt virus. Virus kan trænge ind i kroppen på flere måder. Coronaviruset smitter via små dråber på slimhinderne, typisk næse, mund og øjne. Når viruset er kommet indenfor, skal det finde en celle, som det kan bo i. Et virus har nemlig brug for at overtage en af dine celler for at overleve. Her udnytter den cellen til at kopiere sig selv, og så er du smittet. Din kropsforsvarsværk begynder med makrofager, også kaldt ædeceller, der patruljerer i kroppen og holder øje med, at alt er, som det skal være. Hvis de pludselig finder et virus, æder de det og alarmerer immunsystemets vagtcentral, lymfeknuden. Lymfeknuder er samlet ved halsen, lysken og armhuler. Her sidder immunsystemets dræberceller klar til at rykke ud. Ædecellen fortæller, hvordan viruset ser ud, og så rejser dræbercellerne ud med blodet for at dræbe. Nu begynder den store slåskamp. Når dræbercellen finder en celle med virus, angriber den, så både celle og virus bliver dræbt. Men slåskampen er risikabel. For når dræbercellerne hopper fra blodet ud i vævet, som for eksempel lungerne er bygget af, fører det til en slags betændelse. Og hvis viruset rigtig har spredt sig, vil dræbercellerne ødelægge meget af vævet sammen med viruset. Mens kampen er i gang, informeres din hjerne også om de ubudne gæster. Og den skruer op for kroppens temperatur, altså du får feber. Viruset spreder sig hurtigt ved en normal kropstemperatur, men i varmen går det langsommere. Til gengæld kører alle kroppens egne systemer også dårligere, når temperaturen bliver for høj. Men for ældre mennesker er udfordringen større. Når vi bliver ældre, producerer kroppen færre og færre dræberceller. Og oveni reagerer dræbercellerne langsommere på infektionen. Efter et langt liv vil man ikke have lige så meget væv at give af i kampen mod viruset, og man vil have svært ved at reparere skaderne. Og ældre har ofte andre skavanker, som måske svækker andre organer end lige det, som viruset rammer. Med det her avancerede system kan vores krop beskytte os mod nye viruser, men som vi bliver ældre, falder kampformen. Og det er derfor, vi snakker så meget om samfundssind. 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 Vi skal alle passe på hinanden, og særligt ældre og udsatte. Som du nok allerede har opdaget, så fokuserer vi udelukkende på coronaviruset det næste stykke tid. Så følg med her og få de nyeste opdateringer på DR.dk og i vores radio- og nyhedsapp.